Hvad er det for nogle barnestole, du kan tilbyde her? Det, vi tilbyder i dag, det er det norske brand, der hedder BeSafe, som er ejet af en norsk familie, som sidder oppe i Krøderen. Det er det, vi viser i dag her. Et koncept, som består af en babyautostol, som er godkendt efter de nye regler, som hedder UNR 129, placeret over på en Isofix-base, hvor man så kan benytte babyautostolen i det, der hedder 0-13 kilo, op til cirka i 10 måneders alderen. Efterfølgende så genbruger man sin base, det vil sige den, man har købt, den beholder man. Så sætter man den store stol på samme base, enten bagudvendt eller fremadvendt. Det vil sige, at du køber et koncept fra nyfødt til cirka 4,5. Flot, det er jo dejligt. Og er det så samme kvalitet, samme materialer i de to stole her? Ja, det er det. Gennemgående det samme. Vi snakker en ABS-plast, en fleksibel arbejdsom plastik. Og det gør vi, uanset om vi snakker babystolen, basen eller den store stol. Ja. Ja. Og som jeg husker det, så sidder man modsat passagererne, ikke? Børnene, de skal helst vende den anden vej. Det er jo helt klart det, vi forsøger at få folk overbevist om i dag. Og heldigvis er mange af de unge forældre jo absolut vidne om det her. Bagudvendt er suverænt den sikreste måde at placere sine børn på. Ja. Og det foregår jo simpelthen med babyautostol, at det er nakken imod kørselsretningen. Den store stol kan begge dele, det vil sige, at vi kan sidde bagudvendt, så længe vi nu kan få børnene til det, og vi skal det, og så kan den vende fremadvendt. Ja, og jeg bemærker mig sådan nogle puder her. Ja. Det er jo noget, der gør, at barnet også, mens det er nyfødt nærmest, altså sidder fast, og hovedet det ikke falder. Det er fuldstændig rigtigt. Vi er jo egentlig inde og snakke styrthjelm. Altså, det er jo det samme med at fixere barnet og fixere rygsøjlen, så man sidder kompakt i sin stol. Ja. Men det handler også om sidekollision. Det handler om, at man jo udefra starter med at reducere energien i påkørselen. Ja. Og det gør du også ved, at du herinde har en elastisk form. Og så ender du herinde omkring hovedet, hvor du også har den elastisk form, som har en fiberplade, der vender op imod kraniet. Ja. Så kan du stille og roligt, når barnets hoved bliver større. Dem kan du tømme. Stolen er stadigvæk godkendt efter de nye certificeringer. Så har man sikret sit barn i aller yderste til det her, de nye certificeringer, iSize UN 129. Ja. Du skal have tak for demonstrationen, tak for din tid. Du er velkommen.